dag så skal vi ind i Matteus evangeliet kapitel 21. Og vi skal være sammen ud fra den her overskrift, kender du din konge? Skal vi ikke lige sige det sammen? Kender du din konge? Det er det spørgsmål, vi rejser ud fra den her tekst i Matteus 21. Jeg ved ikke, om du vidste, at du har en konge. Men der står sådan her i Matteus 21. Se, din konge kommer til dig. Du har en konge. En konge, som elsker dig. En konge, som vil dig det godt. En konge, som kommer til dig. Også den her palmesøndag. En konge, som virkelig vil dig det godt. Og når vi læser i det afsnit i Matteus 21, så kan vi svare spørgsmålet, hvordan vi kan lære vores konge at kende. Fordi det første, vi ser, det er, at vi kan lære ham at kende på hesten. Nu ved jeg ikke, hvad jer børn tænker. En konge må jo have en stor sort eller hvid hest og være en farlig kriger, hvis man er rigtig konge for en hær. Men det underlige ved Jesus, det er, der står sådan her, se din konge kommer til dig sagtmodig ridende på et æsel og et trældyrs føl. Så det er som om, Jesus han arrangerer sit eget indtog i vores liv og indtoget i Jerusalem. Det er ikke nogen, der planlægger det for ham, det er noget han selv gør. Og han beder sine disciple om at finde et æsel, faktisk både et lille føl og dets mor, og rider på dette æsel. Så igennem det er der en vigtig pointe, fordi æsel er jo ikke sådan en luksustransport. Faktisk var æslet noget for fattige. Det var ikke sådan en luksuriøs måde at rejse på. Det var noget, som alle havde råd til at have på den her tid. Det var heller ikke et stærkt dyr. Det var ikke sådan en tung last. Var ikke nødvendigvis noget. Det var ikke sådan en stærk, holdbar hest. Og vi tænker jo ikke på et æsel som en krigshandling, hvor krigere drager ud med sådan et æsel. Det kunne jeg ikke lige forestille mig. Men i virkeligheden, så er æslet jo stædigt, men det er også godmodigt. Og det har en natur, som afspejler det, Jesus gerne vil sige. Faktisk er æslet på den her tid et billede på fred. Og når konger vil vise, at de kom med fred og ikke med et ønske om at kæmpe og vise krigshandling, så kom de på et æsel. Og Jesus, han er din fredskonge. Han er kommet med fred. Han er ikke kommet for at ligesom sørge for, at krig i verden ophører her nu, men han er kommet for, at du skal have fred med Jesus. Have fred med din Gud i himlen. Han er kommet for at stifte fred. Dernæst, så kan du også kende din konge på supporterne. Hvad det var, tilhængerne gjorde, da de den her palmesøndag ikke stod med rifler og svær, men de stod og viftede med de her palmegrene. Der ligger også en symbolik i det, som er vigtig at få. OB supporter, det er nogle af Danmarks bedste, har jeg hørt. Der er stilhed, der er ro, og der er ordentlighed ude på Aalborg Stadion. Det er straks værre, hvis vi tager til København, ud til Brøndbys Vestegn. Jeg har prøvet at være i nærheden af de supporter derude. Det er nogle skræmmende størrelser. Når vi tænker på vores egen dronning og hendes supporter, så er det jo garderne, som viser, at dronningen, hun har magt, hun skal beskyttes, og hun er værd at beskytte. De supporter, som Jesus havde vinket og viftet med de her grene, det var et symbol, som Israel brugte helt fra gammel tid, når man skulle hylde en konge, så strøede man dem ud foran kongen, og man viftede med dem for at hylde kongen. Og det de også gjorde, det var ligesom at tage deres jakker af og lægge dem på jorden, og nogen lagde det på det her æselføl for at vise ære og underkastelse. Det er vores konge, ham tror vi på. Og så råbte de hyldestord, som faktisk var ord, som var blevet kendt og gemt i generationer i Israel, som ord, der handlede om kongen, som Gud ville sende. De råbte, Hosianna, frels os, Davids søn. Velsigne være han, som kommer i Herrens navn. Hosianna i det højeste. De råbte ord, som de voksne godt kunne huske fra det gamle testamente, og børnene havde hørt oplæst salme 118 og Esajas bogen 62 og andre steder blev råbt. Og det var for at symbolisere, at din konge, han er sendt til dig fra Gud. Han er den lovede konge. Han er ham, som Gud havde tænkt, du skulle have for at være i fællesskab med Gud. Så kan du kende din konge på hans hus.
Det hus, kongen drog ind til, var ikke et stort palads, hvor han bare skulle sidde selv og have det godt. Nej, han drog op til templet. Og det første, han gjorde, det var, at han viste, at han er herre i templet i Guds hus. Og han ryddede vekselerernes borde og væltede bænkene og viste, at Guds hus, det skulle ikke handle om at købe og sælge. Guds hus, det skulle handle om nåde og fred, om kærlighed og kraft. Og det, han gør, det han siger, det skal være et hus med bøn. I har gjort det til sådan en røverkugle, men jeg vil gerne, det bliver sådan et hus fyldt af bedende børn, bedende voksne, bedende mennesker, der bare elsker Gud. Og han siger, det skal være et hus af barmhjertighed. Der står om David, at han sagde, ind i templet, der må de lamme ikke komme. Og det var endda kong David, der sagde det, men Jesus, han så de lamme, han så de blinde, og han viste dem barmhjertighed, han hjalp dem, og han helbredte dem for at vise, at det rige, han er kommet med, er et kærlighedens rige, barmhjertighedens rige. Og så er det et hus for børn. Farisæerne, de blev irriteret, da de hørte de her børn løbe rundt og råbe, Hosianna, Hosianna, velsignet er ham, der kommer. Men Jesus, han sagde, ved I ikke, at spædes af dines mund har du beredt dig lovsang? Og der var noget i tilbedelsen af lovsangene fra de helt små, som Gud han ønskede skulle være i hans hus. Så din konge, han er konge over Guds hus. Han er kommet for at sætte punktum for alt det, der har været, hvor man skulle købe duer og købe lam, og så skulle man nu en gang for alle bare rette tilliden til ham som sin konge. Her i ugen har min datter haft fødselsdag. Og vi var i Salling, min kone og mig, og opfyldte et af hendes ønsker over i parfumeafdelingen. Og jeg blev betroet opgaven at betale for gaven, og jeg lagde den ned i min lomme, og var meget bevidst om, nu skulle jeg passe på, når jeg nu gik rundt i forskellige af de afdelinger, som jeg synes er spændende at gå i, der er et par hjørner af Salling. Og ikke desto mindre, da vi så kom hjem, og lige skulle finde den der pose med gaven, så kunne vi ikke finde den. Jeg var jo sikker på, at den var i min lomme, så jeg sagde bare lige gå ud i den jakke, der ligger den i lommen, der var væk. Jamen, den ligger ude i bilen, så sidst på aftenen, så var jeg lige ude og lede ude i bilen, og der var den heller ikke der. Og så dagen efter ringede jeg til Salling og spurgte, hvad så, har I set en pose med en gave i og en bong? Der står ikke noget navn i, men der kunne være en ærlig sjæl i Aalborg, der havde fundet den. Der var ingen, der havde fundet den. Så jeg blev sendt ind for at købe den samme gave to gange. Betal prisen dobbelt. Og i det virkeligheden, så kom Jesus for at sige, alt det med at købe lam og købe duer, det er ophørt. Nu kommer jeg for at betale prisen en gang for alle. I skal ikke betale flere gange. Jeg er kongen, som over Guds hus en gang for alle bliver Guds lam. Så jeg har mit spørgsmål til dig, det er, kender du din konge? Er du i personlig venskab med ham? Fordi hvis du ikke er det, så skal du vide, du kan bede ham fylde dig med sin fred, fordi han er fredens konge. Du kan vise ham ære og takke ham. Du kan bede til ham, fordi der hvor han er, der er Guds hus. Og så hold fast i bønnen. Inviter ham ind i dit hjerte og snak med ham, fordi der hvor han er, så er bønnen naturlig. Lovsangen er naturlig. Der er fest i hans hus. Så din konge, han kommer til dig. Kong Jesus. Han kommer til dig ridende på et æselføl. Han er ikke omgivet af gevær og svær, men han er omgivet af lovsang og tilbedelse. Og han kommer som den lovede konge. Han kommer for at invitere dig ind i sit hus, til at leve i hans nærvær og gøre dig til et tempel. Så templet ikke længere er et sted på jorden, men templet, det er der, hvor vi er sammen med Jesus. Så har jeg bare lyst til at sige til dig, at det vigtigste i dit liv, det er kongen. Jeg ved ikke, om du tænker over det, men når du spiller skak, så er spillet over, hvis først kongen er slået. Og derfor er det os, der kender til skak. Nogle er bedre til det end andre. Ho, det skal være hvide brikker. At der er en masse strategi i at beskytte sin konge. Og omgive kongen med springere og løbere og bønder. Og sikre, at kongen ikke bliver skakmat. Og i virkeligheden så går livet ud på det, at beskytte kongen. Fordi har du først mistet din konge, så har du mistet det evige liv. Og den konge, som kom på et æselføl, han kommer igen en dag. Og så står der i åbenbaringsbogen, så er det ikke på et æselføl, så er det på en høj hvid hest. Så kommer han ikke kun for at vise
kærlighed. Han kommer faktisk også for at vise vrede mod ondskaben. Han kommer for at rydde op. Han kommer for at dømme, fordi han er blevet givet det ansvar. Og Bibelen siger, at han skal etablere et fredsrige. Et fredsrige for alle dem, der kender kongen og har kongen i sit hjerte. Et fredsrige, som skal vare i al evighed. Hvor der ikke skal være krig, hvor der ikke skal være sygdom, hvor der ikke skal være elendighed og nød. Og derfor så det med at have en relation og et fællesskab og et venskab med kongen, og så bevare det venskab livet igennem, det bliver det vigtigste for kongens efterfølgere. Så her i dag, så har jeg en bøn, det er, vil du ikke tage imod Jesus som din konge? Fordi han er kommet til dig. Han er kommet, ikke for at du skal blive bange for ham, men han er kommet for at du skal invitere ham ind i dit hjerte. Der vil han rydde op. Der vil han fjerne alt det, som ikke ærer ham. Og så vil han skabe bøn, lovsang. Og der vil han skabe plads til hans kærlighed og hans kraft. Det skal vi bede sammen. Jesus, tak at du drog ind i Jerusalem den dag for 2000 år siden. Du arrangerede en parade. Du valgte selv trækdyret, æseldyret, som dit transportmiddel for at vise, at du er ydmyg og sagtmodig. Du kom ikke som dommeren, du kom som frelseren. Du presser dig ikke på i vores liv, men du viser os respekt. Du kommer og banker på vores hjertedør. Tak, Jesus, at du er kongen, som kom til os. Vi skulle ikke hive dig ned fra himlen eller op fra jorden, men du kom til os, som vi er. Tak, fordi du vil etablere dit hus i os og bo i os og være sammen med os. I dag så beder vi om, Jesus, at du vil røre ved vores hjerter. Og mens vi er i bøn, har lukket øjne, så har jeg lyst til at spørge, er der nogen i dag, som ikke er sikker på, at du har inviteret kongen ind i dit hjerte? At du kan sige, Jesus er min konge. Jesus, han er min. Så vil jeg bare bede dig om det, hvor du sidder og løfter din hånd op, og så tager den ned igen. Og så vil jeg bede en bøn for dig og med dig. Ser din hånd derop? Er der flere? Så bare tag din hånd op og tag den ned igen, og så vil jeg gerne bede en bøn sammen med dig. Og vi skal også bede en bøn alle sammen sammen. Er der flere, som ønsker at invitere Jesus ind i sit liv som kongen? Der er ikke nogen aldersbegrænsning på, fordi Guds hus er for alle. For børn, for teenager, for unge, for alle nationerne vil han skabe et bedehus. Jesus, tak for de personer, som i dag sagde, ja, jeg vil have dig ind i mit liv. Tak, Jesus, at du kommer ind og rører ved deres liv. Vender det op og ned og fylder det ud. Her hjælp os til at genkende dig, når du kommer. Hjælp os til at være overgivet dig. Til at vise dig ære og underkastelse med alt, hvad vi er, med alt, hvad vi har. Vi vil lægge det ned for dine fødder. Vi vil leve vores liv som en hyldest til dig. Tak fordi vi ikke behøver at være angst og bange for dig, men tak fordi vi kan være dem, vi er i dit nærvær. Men Jesus, vi vil ære dig som konge. Kom med dit rige. Ske din vilje. I Jesu navn. Skal vi ikke bede den her bøn alle sammen? Kære Jesus, kom ind i mit hjerte. Vær min konge. Frels mig. Red mig fra min egen synd. Ved at tilgive mig. Giv mig det evige liv. Og gør mig til en del af dit rige. Fød mig igen. Giv mig Helligånden. Og hjælp mig til at leve med dig som min konge.